Reta, rådgivende retorikere, hjælper folk med at brænde igennem både på skrift og i tale. Reta bruger 5 redskaber, når de skal hjælpe folk. Og et af de redskaber har noget at gøre med det sted, vi står. Vi står nemlig på en bro. Og hvorfor gør vi det, Jens? Ja, vi står på en bro, Rikke, fordi det vigtigste retoriske redskab overhovedet, det handler om relationen mellem afsender og modtager. Og det, der så at sige skaber den forbindelse, det er jo netop broen. Så hvis man vil have overbevist andre mennesker og få dem til at følge ens budskaber, så skal man bygge en stærk retorisk bro. Og det betyder faktisk, at hvis man er meget faglig og ekspert på sit område, så skal man bruge mere tid på at sætte sig ind i, hvem er det, man taler til. Og knap så meget tid på selve ens budskab. Det er jo kontroversielt, men det er faktisk sådan, det er. Tak. Det handler altså om at kende sin modtager. Hvis du er nysgerrig på Reta, så gå ind på reta.dk og læs mere om vores kurser og vores uddannelser.